så er det bare alt overskyggende det vigtigste. Derfor er en af vores grundpiller i klimapolitikken, at vi skal indføre et grønt filter. Så hver gang vi vedtager noget her i Folketinget, så skal det gå igennem det her grønne filter først. Sådan så, at klima kommer til at gennemsyre al politik, fordi det er den eneste måde, jeg ikke kommer til at stå med lorten efter 2030. Så en af de ting, vi gerne vil gøre, i dur med det I også gør, det er at tilføje CO2-mærke til alle produkter, når du køber. Så når du går ned i supermarkedet, så kan du selv som ung og forbruger generelt tage en beslutning om, okay, den her pakke oksekød til min spaghetti med kødsovs, den er faktisk 10 gange bedre end den her pakke oksekød. Og så kan man føle, at man gør noget. Altså nu er jeg ikke så mange penge, jeg er ung og bor i København, hvilket er meget dyrt. Men en af de ting, jeg altid gør, det er datovarer. I supermarkeder, og hvis man går ned i 7 eller sådan noget, så kan man altid finde de her datomærker, som har sådan et gult klistermærke på, og så står der halv pris eller sådan noget bekendt madspil. Og det er vildt godt, og man kan altid finde et eller andet lækkert, og så er det også sådan lidt, det er lidt sjovt at se, hvad man kan finde, og så kan man også spare, og så får man sådan en god samvittighed, og sådan, det er en af de måder, jeg gør det på.